Hej, jeg hedder Henrik Andreasen. Jeg er ejerleder i Woodfiber. I Woodfiber arbejder vi med at producere træfiberisolieringer og andre byggesystemer, komplette byggesystemer i åndbare konstruktioner. Via sådan en lille frø, som er i sådan en grankogl her, der kan vi faktisk lave en masse materialer. Altså det handler om fornybare byggematerialer. Det vi kan lave ud af det her, det er vores granulat, indblæsningsisolering, og vi har også undertagsplader og vindspærreplader. Vi har også den her, som er lidt en verdensnyhed for os. Den er produceret i Danmark. Det er vores Flex Tempura. Det der er med det her træfiber, det er, at træ generelt er rigtig dårligt til at lede varmen. Det vil sige, at vi kan stå og brænde ned i den her isolering, uden at brænde hånden. Vi kan stå og brænde her i ret lang tid, fordi som sagt, så leder træet ikke varmen. Det der sker her, det er, at det der forkulder, det er lignin i træet. Og det laver det lukker simpelthen af for ilten. Når ligninen forkulder, så skal den bruge energi, og det tager den for temperaturen, og derfor så sænker den sådan set temperaturen. Så derfor brænder vi ikke hånden. Det er jo sådan, at træ er temperaturstabilt, og derved så beskytter det mod brandspredning i og med, at temperaturen ikke spredes i bygningerne. Så derfor er det en helt anden måde, vi skal til at tænke på, rent brandteknisk også. Og vi har jo i Woodfiber lavet de vildeste brandtest. Der er ikke nogen i verden, der har lavet den her form for brandtest, hvor vi både har lavet loftkonstruktioner i RAI 60 og vægkonstruktioner i RAI 90. Der er ikke længere nogen undskyldning for ikke at bygge med de biobaserede byggematerialer. Og det skal vi simpelthen gøre for den fremtidige generations skyld. Woodfiber er klar. Vi er med på rejsen. Vi starter altså i morgen.